Velkommen til alle sammen til endnu en episode af Sunderland til at dig projektet. Så jeg tænker, at jeg vil gå igennem det her bare lige til at starte med, bare lidt hurtigt, fordi jeg har set kommentarerne på det. Det er ikke fordi, jeg ignorerer jeres kommentarer, jeg ser alle jeres kommentarer, selvfølgelig gør det. Og jeg har set, at folk de gerne vil have videoerne længere. Jeg har set, at folk de gerne vil have flere kampe per episode, og jeg forstår det også godt, det kunne være super, super fedt. Men jeg har det bare sådan, de fire kampe, jeg spiller per episode i PC, det er super tilpas for mig. Jeg synes, det er dejligt nemt, og jeg nyder det, og det bliver ikke for langtrukne, og det bliver ikke for lidt, synes jeg heller ikke. Og jeg ved godt, folk de gerne vil igennem kampen og så videre, men jeg vil hellere prøve at nyde serien, i stedet for at bare presse mig igennem, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så jeg har det super, super fint lige nu med, at det er fire kampe episode, og det håber jeg, I vil forstå. Jeg ved godt, I gerne vil have dem længere, men det kræver mere tid, og til tider, der har jeg ikke den tid. Jeg ved godt, det lyder fucked up måske, for nogle af jer, I tænker, at Matt, det kan du da sagtens og så videre, men der er, altså det... FM, det kræver virkelig meget tid. Altså videoerne her, jeg sidder og optager, hvor kun optager fire kampe, tager alligevel 40 minutters tid. Og så skal den også redigeres, så skal den renderes osv. Så det tager sådan de der 3 timer om dagen eller sådan noget, hvis jeg bare skal optage en episode, 2-3 timer. Så jeg føler, det er super tilpas fra min side af med fire kammerer. Det håber jeg selvfølgelig, vil forstå. Det tror jeg også, I kan. Selvfølgelig kan I det. Men ja, lad os bare springe ind. Som I kan se på ligatabellen, vi ligger nummer 1 pt, hvilket ser super, super godt ud. Vi er 3 point foran i ligaen. Og på dagens program, der har vi altså... med at gøre med 3 ligakampe og en leasing trophy, hvor vi skal spille første knockout i leasing trophy, ja, for første gang siden gruppespillet selvfølgelig, men i ligaen der møder vi Fleetwood, Gillingham og Blackpool, så det skal nok også blive spændende. 2 hjemmebanekampe i ligaen og 1 udebane, så det bliver super spændende, hvis vi lige kigger på nogle spillerstatistikker, cause why not, nu når vi lige har tiden til det. Jamen, så lad os kigge på topscore, der har vi selvfølgelig Will Grigg på 12 mål, vi har Max Power på højeste gennemsnitsspiller, også de fleste kampe, men har jo formået at score en del mål, som midtbanespiller er jo op på 23 kampe, 8 mål, 5 assist i den her sæson for en midtbanespiller, ligger nede super, super fint at have en felt til felt, mand, der er virkelig værd. Og det synes jeg jo, at han kun 12 i afslutning, og det er sådan lidt... Ja, altså jeg der har set med derude, vi ved nok alle sammen godt, det ikke er 12 i afslutning, det der. Altså de skud han fyrer af, det er ikke 12 i afslutning. Så har vi Chris Maguire på 9 assist, vi har best gennemført rate på John McLaughlin, som er vores keeper selvfølgelig. Så dejligt at se, at han ikke laver nogen fejl eller noget, det er jo altid en tag. Flest kampen spiller, det er Will Grigg, gul kort Skåen, og rødt kort, der har vi selvfølgelig en enkelt det på Anel Gomez. Men det ser super fint ud i forhold til... bestyrelsen, så står der for at opsummere, at bestyrelsen er meget glad for dit overordnede lederskab, så super fint, det ser lækkert ud, lad os springe ind til det, vi er trods alt ind i december nu, og jeg tror vi går ind i januartransfervinduet i den her episode, eller er det næste episode, jeg kan lige tjekke her, vi spiller trods alt de her 4 kampe, nej vi går, det er som sagt i næste episode igen, vi går ind i januartransfervinduet, så faktisk i morgen, går vi ind i januartransfervinduet. Det skal nok blive meget spændende. Og vi har lige en lodtrækning her til FA Cup 3. runde selvfølgelig. Det bliver super, super spændende. Lad os se, hvad vi får trukket her. Vi får trukket Bournemouth på hjemmebane dog trods alt. Super spændende igen med en Premier League udfordring, ligesom vi havde i Carabao mod West Ham. Den gang er vi dog på hjemmebane, så det kan være, vi har en lidt større chance. Mod West Ham var vi trods alt uheldige. Det var i sådan 84. minut, den blev afgjort trods alt. Så det skal nok blive meget spændende mod Bournemouth. Lad os se, om vi kan gøre det. Jeg ved ikke, hvor godt de gør det i ligaen, som sådan lige nu, de ligger nummer 20. Okay, jamen det kan være, vi har en god chance mod dem. Who knows? Men nu er vi altså nået til første kamp i den her episode, og vi skal altså mod Fleetwood, og som I kan se, er vi kæmpe favoritter. Vi giver 1-33 igen, de giver 8 gange igen, vi ligger nummer 1, ligger nummer 12. De er i en elendig form, PT. Jeg ved ikke lige, det er godt nok gået galt. Prøv at se, hvor godt run de har haft, ikke? Og så er de bare gået helt ned ad bakke. Tabt hvad? 5 kampe i streg. det ser stramt ud. De har ikke vundet 6 kampe, trods alt. Og vi stiller altså op. For vi kan lige se, hvordan de stiller op. De stiller op. Jeg håber ikke, de stiller sådan der op i en 3-4-3. Det ser godt nok lidt defensivt ud, det der på en eller anden måde, når de står så langt nede. Men vi stiller altså op med vores 4-3-3-formation og fortsætter med den. Semenyo har karantæne, derfor har han ikke spillet på højrekanten. Men ellers så er det John McLaughlin nede på mål. Carter McLaughlin ude på højre bakken. Willie Smith er tilbage som en duo dernede. De plejer at gå godt med dem. Hume er tilbage. John han var lidt skadet, så det er derfor, han ikke spiller. Dobson på 6'eren. Matt Crooks kommer ind og starter igen. Bliver spændende at se ham. Scorede faktisk i sidste episode, så godt at se også. Det er hans anden sæsonmål. Max Power, som vi alle sammen kender. Maguire, Gooch på kanterne. Og Will Grigg selvfølgelig op på toppen. Bænken består af Burke, Østyr, Gomez, Watmore, Skåen, Lugo 9 og Balogun. Og ja, bare lige til info, så er Semenyo, han er karantæn, John, han er småskadet,
Og hvem var der ellers, som jeg sådan havde lagt mærke til? Faktisk ikke rigtig nogen andre. Så det er sådan, at vi stiller op umiddelbart. Så lad os springe ind til det. Og de stiller altså op i den her 3-4-3 her. Står meget lavt nede med den midtbane der. Det skal nok blive spændende at se, om vi kan få noget ud af det. Men ja, vi forventer en anden sejr, når vi giver så meget igen. Når de har været så dårlig form, så kan jeg simpelthen ikke forestille mig andet, end vi går hen og vinder i dag. Men lad os nu se, det er trods alt Football Manager. Og vi har første highlight her umiddelbart. Det er Willis, der har bolden. Lægger den til Hume, lægger den til Smith. Vi prøver at bygge et godt spil her, Max Power. Lægger den til en McCrooks, lægger den godt ud til Gooch her. Kommer ned og kan slå godt en lag, kommer hele vejen udenom. Der er straffespark. Han bliver ikke lagt ned i FM, men det har han nok gjort i virkeligheden, hvis der er spillet, skulle kunne animere det. Og Will Grigg sparker selvfølgelig stensikker den 12. sæsonmål for 13. sæsonmål for Will Grigg simpelthen. Og 1-0 efter bare kvarter spillet. Super, super fornuftigt. Men vi går til pause. 11 skud. De har 3. Vi har 5 skud på mål, og de har 2. Vi har 63% boldbesiddelse. Så det ser super fornuftigt ud indtil videre. Det ligner, vi har okay styr på dem. Det går fint, men jeg ved, I kan gøre det endnu bedre. Jeg synes egentlig, det er en fin nok team talk i forhold til, at de skal føle sig for lænt tilbage i forhold til, at der trods alt kun står 1-0. Og et hjørnespark til Fleetwood bliver der, så ligger den over, og måske kan vi køre på en kontra. Det er altså Gooch igen ude på kanten. Fik et straffespark sidste gang. Kan jeg komme ned og få en afslutning på? Han får simpelthen straffespark igen. Han får straffespark igen. Gooch, han er fantastisk til at løbe ned ad kanten. Der må man sige, han tager det rimelig godt. Og ude Greg gør det altså for endnu en gang på straffespark. Man skal så at sige, det kan godt være, at ude Greg scorer på mange straffespark, men han scorer altså også på dem alle, så vi kan ikke rigtig klage på nogle punkter. Jeg tænker faktisk, vi laver en udskiftning nu, hvor Maguire kan ryge, og så kan Gomez ryge her og tage de sidste minutter over på fløj kanten. Og samtidig er der nogle andre, der er lidt træt. Max Power kunne godt ryge. En Skåne kunne ryge ind her og spille til sidst. Så kunne vi lige bytte med Crooks og ham. Og så kunne han være en lidt mere boldvindende midtbanespiller, så vi får lukket den her kamp stensikkert. Og det ligner altså også, Gooch, han har spillet færdig for i dag, og vi kan jo godt tage Balogun ind derovre. Det tænker jeg ikke, der var noget imod, så får han også lidt spillet til. Jeg tror faktisk, vi har et highlight her, mens vi snakker. Det har vi ikke, det var bare fordi, den skulle udskifte. Og et frispark her til sidst. Anel Gomez, 88 minutter, så han kan sparke den ind. Det kan ikke lige under målet. Og her kommer slutfløjt, altså vi vinder 2-0. Et clean sheet, 2 straffespark. Får ikke scoret på sådan nogle åbne chancer, men vi får da scoret trods alt og får et clean sheet, så det kan vi ikke rigtig klare. Bestemt. Altså, vi kan godt gå ud og døre en god sejr. Kan man ikke rigtig klage over. Og Will Grigg med 2 mål igen. Super lækkert. Det er på straffespark, I know, men vi tager selvfølgelig alt det, vi kan få. Og altså, nu er det 7 kampe i træk uden nederlag, hvor der er budt på 3 uger gjort på vejen dog. Så det kunne måske have været bedre. Men vi tager det. Og næste kamp, det er jo så også en ligakamp, så er det første leasing trophy efter. Og nu er vi altså nået til anden kamp i den episode, som er mod Gillingham, og de ligger nummer 21 i ligaen i PT, så det ser ikke for godt ud for dem. De har en elendig kampform, de har tabt de sidste 5 kampe i streg, 6 kampe i streg simpelthen, så har der været en leasing trophy og noget FA Cup på vej, men mod nogle dårlige hold også jo. Så igen, jeg kan simpelthen ikke se, hvordan vi ikke skulle kunne vinde den her, også på de mindre, hvis vi lige kigger på tabellen hernede, det kan I faktisk næsten ikke se, goddammit, det kan I ikke, hvis jeg lige går ind her, så vil det måske hjælpe. Så kan I se, at vi faktisk lige nu er 5 point foran i ligaen. Dog så er der nogen, der har spillet en kamp mindre hernede. Men i forhold til Peter Borough, tror jeg, de hedder, så er vi altså 5 point foran i ligaen. So far, so good. Men vi stiller op 4-2-3 med McLaughlin. De to gange McLaughlin. Willis Østjøk er kommet ind på grund af Smith. Han har en elendig form, umiddelbart. Hume tror jeg faktisk, vi skifter ud, og så tager vi en John ind igen. Umiddelbart, eller... Nej, ved du hvad, vi beholder faktisk Hume, jeg tror så alene af vores egen. Max Power, Dobson på midtbanen, Gomez på 10'eren, Semenyo og Maguire på kanterne, og Grigg op på toppen. Igen, vi er kæmpe favoritter, den her, den skal også hjem. Selvom vi er på udebane, så vil jeg gerne have, at vi fortsætter den gode form. Vi tror selv 7 kampe i streg uden nederlag nu, så det ser super, super fint ud. Og lad os bare sige... Jeg finder en eller anden sejr i denne kamp, så vi kan fortsætte vores gode steam. Yes, det er egentlig bare, hvad planen er. Og vi har altså første highlight her, det er Hume, som ligger den op til imod Grigg, der er helt fri, og han er tæt på sparken. Det er faktisk en god chance, det der. Godt spillet Hume også. I Jonas Spark, dog lad os se, kan vi få noget ud af den her, den bliver lagt ind over, og den bliver clearet, og de får lavet frispark. Og vi har et Jonas Spark her, Max Power smækker den ind over, bliver ikke lige sådan noget første omgang, kan han gøre det i anden omgang, dog Max Power smækker bærest, og Maguire lige overmålet. Og så har vi altså endnu et highlight, det er Hume her, prøver at lægge et indkast, og vi skal passe på ikke at tage på kontra, det gør vi heller ikke, Maguire får samlet op, Hume til Østtyrk, lægger den helt tilbage til McLaughlin. Lad os se, om vi kan få startet noget godt op nu. Gomez her, lægger han til Willis. Tilbage til McLaughlin igen. Jeg ved ikke lige, hvorfor den skal der tilbage sådan hver gang. Men lægger det bare flot til...
Corner McLaughlin til Willis, og så laver han selvfølgelig fejl. Jamen, det var oplagt. Det var så oplagt, at FM de skulle lave noget lort der. Man kunne bare se det, fordi den blev ved med at blive lagt tilbage til McLaughlin, og man var bare sådan, hvorfor? Altså, hvad foregår der? Nå, ja, kæmpe fejl. Og vi har et indkast, ligner det umiddelbart. Lad os se, hvad vi får ud af den her. Semenyo header videre til Greg og Maguire lige over målet igen. Og vi går altså til pause med, ja, hvad bagud 1-0. De har haft et skud på målet. Det er selvfølgelig den der chance der, men det er jo hvad der. Lad os gå aggressivt, vis mig noget i anden halvleg, det har brug for. Jeg ender lidt på taktikkerne, så jeg bare går ind og sætter tempo på at være ekstremt højt, og så afløbende på at være mere direkte. Bare simpelthen, fordi jeg synes, vi skal have nogle chancer nu, vi skal dominere med anden halvleg. De kommer nok til at blive trætte, spillerne, men forhåbentlig kan det give os et hurtigt mål, så vi kommer hurtigt tilbage. Og der sker ikke en fløjtende skid, så lad os da bare putte det hele op nu, lad os satse på det. Jeg ved ikke engang, hvad fanden jeg skal gøre, men lad os sætte den sådan nogenlunde som det her. Og som I kan se, så spiller vi også sindssygt trætte derop nu. Men jeg kan jo ikke rigtig gøre andet, end at prøve at lave nogle udskiftninger op, se om det kan hjælpe. Tror jeg, det var ikke, men lad os nu se. Det ligner det her, det er en af de gode football-manager-kampe, hvor man nok skal blive snydt lidt. Også hvis man kigger på statsene, men det er jo hvad det er. 10 minutter igen, og I kan se, der kommer ikke rigtig nogen highlights. Det ligner lidt, at football-manager har bestemt, hvad den her kamp den skal ende. For et highlight her i 87. minut. Lad os se, hvad det er. Det bliver Østtyrk, der ned til Dobson. Lægger han altså ud til Hume, lægger han videre ud til Watmore, han er altså frisk. Og hvad sker der så? De lægger en lang bold op, og så scorer de sikkert til 2-0 nu, ikke? De scorer sikkert nu. Det er tæt på. Og vi har et frispark her i 90. minut, hvor vi altså får det ene point, hvor Greg her gør det til 1-1. Jeg beholder dem på meget offensivt alt det der. Lad os se, om vi kan få en chance her på det sidste minut, der kører det. Tror jeg ikke, vi kan. Men vi får da et point med, og det gør, at vores ubesejrede team selvfølgelig fortsætter, men det er jo ikke godt nok. Altså, det er det ikke. Vi får dog et point her til sidst, hvilket er meget vigtigt. Will Greg får scoret endnu et mål. Men jeg bliver nødt til at sige, at I var ikke gode nok i dag, og det her er en af de kampe, der skal vende. Så det er jo typisk de kampe, hvor vi endelig har spillet mod. Jeg tror, det er både Gillingham, og hvem fanden var det ellers, Special Rovers. Det er sådan nogle kampe der, som vi har tabt point i, mener jeg, der. Hvilket er super, super ærgerligt. Det er bare så unødvendigt på en eller anden måde, men... Ja, der er ikke andet at sige til. Nu skal vi til Leasing Trophy dog, så lad os se, om vi kan ryge videre i den turnering, og forhåbentlig komme tættere på et trofæ i den her sæson. Og så vil jeg så nå til den tredje kamp i den her episode, hvor vi altså skal spille Leasing Trophy, og som I kan se, så stiller vi lidt halvreserve op for at være ærlig. Men det er, hvad det er. Når det er Leasing Trophy, så gider jeg ikke gå 100% ind til det, men vi har stadig vores bænk, som ser utrolig stærk ud. Men McLaughlin på mål, Luke Nine, Østtyrk, Wright og Hume. Wright, som ikke har spillet i den her sæson for os faktisk, og han ser egentlig ud til at have nogle fine stats, han har lavet hos Bristol City, så jeg tænker også, at klubben gerne vil have, at vi bruger ham, og ser faktisk også ud til at have nogle rigtig fine stats, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg ikke har holdt øje med ham. Jeg tror det er fordi, at når det er, at de ligger ude på bænken, og de viser sådan en blå tegn, ligesom Semenyo faktisk gør her, det gør med Gideon for eksempel også, og så tror jeg, det er fordi, at han er lavet væk for os, han er her jo stadig right her, og så ud til at have nogle fine stats, så lad os se, om han kan gå ind og gøre en god indflydelse. Jeg har ikke særlig meget kampform, men det er hvad det er. Hume, Dobson, Crooks, Skåne, Max Power for en pause, han er nærmest træt, vil gerne prioritere ham til ligaen. Gooch, Gomez på kanterne og Balogun op på toppen. Og vi har altså et highlight her, det er Hume, der trods selv ligger en videre til Gomez, ligger en videre til Balogun, kommer under manden, og Balogun får så skåret sin tredje sæsonmål i den her sæson. Har ikke spillet vanvittigt meget på det sidste. Jeg gav ham rigtig mange chancer til at starte med, fordi Will Greg ikke rigtig kom i gang, men så er Will Greg bare kommet i gang, og så er der jo ikke så meget at gøre for Balogun. Men det er da dejligt, at han tager sine chancer, når han endelig får dem her, når han er i start, eller hvad han tror selv. Og vi har altså nu et highlight, der er altså ude fra Hume igen. Der kommer mange highlights derude fra, i hvert fald Dobson ligger den dog til Østtyrk her, så får vi måske skiftet side. Crooks til Goose til Lugo Nine, kan slå et godt indlæg, lægger videre til Goose, lægger videre til Crooks! Goose! Hvor det lyder sgu egentlig meget godt, det der til viewers. Med Crooks her, vores eneste egen signing, vi lavede i sommer, så vi lavede trods alt nogle flere, men det var selv Sunderland, der havde gjort det. Men Matt Crooks, som vi jo selv hentede i sommer, godt at se, at han har faktisk haft en fin sæson, vil jeg sige. Det er ikke fordi, han har været min prioritering inde på starten, men er en super god trupspiller her, vil jeg sige. Så har været godt forholdet. Og vi har et highlight her, det er trods alt en dødboldsituation. Måske er det en kontra, dog vi kan køre. Balogun er altså super hurtig, og det viser han egentlig også, at ligger godt indlæg i første omgang, Matt Crooks. Med et gratispark lignede det umiddelbart, altså. Men vi får at ramme stolpen uheldigvis. Gucci smækker dog indover, og det ligner ikke rigtigt, at vi får sat mod den med Crooks til Dobson til Østtyrk. Ja, det bliver ikke til så meget mere. Det ligner faktisk, at vi går til pause 2-0. Eller Østtyrk skal måske lige sparke den. Østtyrk, du er vanvittig god på frispark. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for det umiddelbart. Gucci på hjørnespark, og jeg tror faktisk,
Ja, der bliver fløjt af. Så ja, godkendt halvleg, det kan der vel ikke være så meget om, hvad lad os udleje det til den træner, at de alle sammen virker motiveret, så det ser super, super fint ud. Ja, god halvleg, drengene, og vi stiller altså trods alt 9 reservespillere, vil jeg nærmest sige, op i den her startopstilling. Det går vel en nogen op. Gooch, altså Gomez er nærmest også blevet en reserve efter, nu når Maguire spiller, så går det ud på den der kant der. Men vi har bare et utroligt stærkt hold, og Balogun her kunne have lukket kampen, det gør han ikke. Og jeg tænker lige her de sidste 25 minutter, vil jeg altså gerne have Semenyo ind. Semenyo har haft en god sæson, men jeg føler faktisk, det er noget tid, siden han har scoret nogle mål for os. Så hvis han kunne gå ind og få scoret en bas eller sådan noget, det ville være utroligt lækkert. Men det ligner dog, at kampen den slutter her. Vi vinder 2-0 over videre i Leasing Trophy-kampen. En ting at lægge mærke til, hvis vi går ind under Team Talk her. Jeg tror, I kan se det ud i højre side, men jeg prøver at lægge mærke til vores to i centerbacks, Østyrk og Wright, havde en super, super fin kamp dernede. Så jeg tænker, Bailey Wright er der en, der skal gå mere i ja, hvad kalder man det? Når jeg skal vælge min startelver, så tænker jeg, at han rører ind i tankerne i forhold til at starte. Hvis det er, at han kommer til at fortsætte med at have det her høje gennemsnit her i forhold til at spille. Fordi at Smith er sindssygt god dernede, og har været rigtig god ved siden af Willis. Men han er hele tiden træt, og vil hele tiden hvile. Så ja, det ser super fint ud. Nu kom jeg til at udleje til assistent, og det var de ikke særlig glade for, drengene. Så det er jo, hvad det er. Men vi videre lige sin trophy. Trods alt, og det vil jo så sige, at vi er nu, hedder det så bare tredje runde? Nå, okay, jamen vi er allerede trukket, jeg tror det er, fordi det trak sådan inden, og så er det sådan, dem der vinder skal møde dem her. Men vi møder Shrewsbury Town i tredje runde. Jeg ved ikke, hvor mange runder der er i det her Leasing Trophy her, men de ligger i Skype League 1, ligesom os. De ligger nummer 22 i ligaen, så igen et hold vi skal vinde over, men der på udebane trods alt. Jeg ved ikke, hvor mange runder der er her. To be honest, skal vi se, er der tre her? Ja, okay, okay, så efter den her, der hedder det kvartfinale, semifinale. Okay, jamen, så vi er faktisk et okay stykke nu henne i den her. Jeg ved ikke, hvad vores forventninger er i forhold til den her turnering overhovedet. Nå, den er ikke vigtig som sådan, men et trofæ. Og fjerde kamp og sidste kamp i den her episode, selvfølgelig. Det bliver altså mod Blackpool her, som altså ligger pt. Nummer 8. Igen, også et hold, vi faktisk møder på det sådan okay rigtige tidspunkt i forhold til ligamæssigt. Har haft lidt skæve resultater, de der er. Så kampformmæssigt ser de ikke vildt gode, som sådan, så det kunne godt være, at vi kunne tage et over til der. Vores er selvfølgelig fremragende, vi gør det mega godt pt. Og vi stiller op, følgende med McLaughlin, Luke O'Neill er tilbage i startet, jeg giver ham chancen igen derude. Willis Smith på centerbacks, John på bank, Dobson, Matt Cruz og Power starter begge to inden, bliver spændende at se. Semenyo, Maguire på kanterne, og Will Greig op på top. Og vi har et highlight her efter 3 minutter, godt og vel. Det er Luke O'Neill, der kommer ned, lægger den tilbage til en Dobson, lægger den ind til Max Power, til Dobson. Max Power, Dobson ligger altså ud til Maguire, kommer måske et overlap, eller kan selv slå ind af. Det kan han godt at se, Semenyo. Endelig får han scoret igen, Semenyo. Det er godt at se. Jeg kan godt lide Semenyo. Jeg er kæmpe fan af Semenyo. Og jeg håber faktisk, at... Ja, lad os lige gå ind og kigge på ham. Håber faktisk, vi kan signe ham efter den her sæson. Selvom det nok bliver svært. Han har en rimelig stor... ja, vurderingspris, men jeg tænker, altså Bristol City, de ligger oppe i Championship lige nu. Hvor ligger Bristol City egentlig hen? De ligger faktisk sådan nummer 16 og sådan noget. Det kunne være fedt, hvis de rykker ned jo, fordi det vil måske Semenyo gøre for nemmere til, at han blev ved os. Men jeg tror da også, I derude i gang med at se, Semenyo bliver, han har trods alt spillet 19 kampe, 8 mål og 8 assist for os, så det er jo ikke en spiller, der gør det dårligt overhovedet. Og lige meget hvad, vil han være en god trupspiller, hvis det er, at vi kunne finde andre derude, som vil være endnu bedre end ham. Så jeg er i hvert fald fan af Semenyo. Og vi har et frispark her, Maguire, den rører lige over målet fra Tommy Smith for os anfører. Og så er det altså Blackpool her, der har en chance umiddelbart, lige for fældet, og de sparker den op i øjnene. Det er godt sparket ind, ikke så meget der. Jeg vil ikke engang sige et dårligt forsvarsspil, som sådan, det er bare virkelig, virkelig godt sparket ind. Og vi har et hjørnespark her, Max Power ligger ind over, ej, det ligner den gik ind, oh my god. Og stats det her, ja, det er faktisk en meget lige kamp for at være ærlig, men jeg er sikker på, at vi godt kan vinde over dem her. Vi gør det slet ikke dårligt, hvis alle fortsætter med arbejde, hvor vinder vi den her, ja. Umiddelbart så vil jeg sige, at det er den rigtige teamtruk til anden halvleg. Måske er det en Gomez, der skal ind og redde dagen. Who knows, vi får i hvert fald highlight her efter 49 minutter. Matt Crooks får samlet op på den. Luke O'Neill ligger han til en Semenyo. Ligger han videre til Will Greig. Og rammer stolpen, ligner det. Og Tommy Smith her prøver at lægge en lamp bold op til Will Greig. Han vinder altså ikke den her i første omgang. Han rører sig ned videre på kanten. Semenyo får den sådan taklet halvt. Umiddelbart, de lægger en lang bold op. De kommer forbi, og de scorer til 2-1. Blackpool er foran mod Sunderland på hjemmebane. Det ser virkelig ikke for godt ud, det her boys overhovedet. Jeg tror, der skal ændringer til med det samme. Vi går op på offensiv, så tænker jeg faktisk, at vi tager Dobson ud. Og så tager vi en gummesejr på midtbanen. Skifter om til 4-2-3. Kører stadig tiki-taka. Hvad der er taktikken umiddelbart. Men der skal til at ske noget nu. Det skal til at gå lidt hurtigere. Umiddelbart, vi får et hjørnespark her. Max Power ligger den over og igen rammer lige over målet. Det er jo sygt. Måske sætte afleveringerne til at være lidt mere direkte.
Og så får vi skabt nogle chancer på det. Vi har altså endnu et highlight her efter 65 minutter. Det er igen Tommy Smith, der ligner, at han sover lidt i første omgang. Kommer altså også nemt udenom. Og McLaughlin freder også i den her omgang. Og vi har frispark her i 80. minut lige ude for feltet. Maguire. Og målet igen. Og vi har frispark igen. Og det er Maguire. Lad os se. Skyder lige udenom. Det er, altså, wow, det er virkelig ikke vores dag. Max Power her på hjørnesparket. Ligger den over Willis her. Ligger den tilbage til Lugo Naren. Nu skal der komme et godt indlæg for Power, forhåbentlig. Det bliver endnu et hjørnespark. Altså, jeg håber ikke det var highlightet umiddelbart. 83 minutter gået. Max Power smækker den over. Matt Crooks samler op på den. Vi skal ikke miste nu. Nej, det bliver ikke engang et highlight. Lad os se. Kan Gooch lige komme ind og gøre noget godt til sidst? Og kan... Ja, Balogun måske lige komme ind og gøre det godt til sidst her. Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det virkelig ikke. Vi sætter på meget offensiv nu. 90. minutter. Vi har en chance for igen at kunne redde et point med os. Men det vil stadig ikke være helt godt nok, vil jeg sige. Tommy Smith her. Med endnu en fejl. Med endnu en fejl. Tommy Smith, han er... Altså, han har lavet to kæmpe fejl nu i den her episode her. Vi får dog et highlight med det samme. Lad os se, om det går til deres fordel eller os. Jeg ved ikke, hvorfor de tager så lang tid. Det blev ikke engang et highlight i sidste ende. Og jeg tror, slutføret kommer her. Vores første nederlag i 8 kampe, eller 9 kampe, tror jeg faktisk, det er. Super, super ærgerligt. Blackpool er ikke bundhold. Ligger trods alt nummer 8 i ligaen eller sådan noget. Men ja, vi var ikke gode nok i dag, og det er den slags kampe, der selvfølgelig kan ske. Ja, nummer 8 i ligaen, vi taber desværre til dem og slutter episoden af lidt ærgerligt, så må vi gøre det bedre i morgen selvfølgelig, og det blev vores første, ja, 8 kampe i træk, uden at tabe indtil det her nederlag selvfølgelig, så et godt run vi havde, men med Blackpool skulle desværre nedlægge, så den her liga den er utrolig tæt, og det kommer den også til at være hele sæsonen, og jeg vil faktisk sige, at vi har lagt consistent nummer 1 nu i rigtig mange episoder. Så ja, det ser fint ud indtil videre, vi er 2 point foran i ligaen, Lincoln har dog spillet en kamp mindre end os. Jeg er lidt nervøs for, at de kommer til at overhale os, men som sagt, jeg ved godt, et trofæ og ligge nummer 1, når vi slutter sæsonen, det vil være fedt. Men lad os nu bare fokusere på oprykningen, virkelig. Det vil selvfølgelig være et godt selvtillidsboost i forhold til at allerede gå efter oprykningen, også i championship næste sæson. Og det vil måske give os lidt flere penge, men jeg fokuserer virkelig bare på, at vi skal ramme den her top 2 her. Fordi hvis vi går i playoff, det vil, altså det vil min næve virkelig ikke kunne klare overhovedet på nogen som helst punkt her. tusind tak, fordi I gør så meget. Vi ses selvfølgelig i morgen til endnu en episode, hvor vi altså har trods alt, hvad er det, det er 3 ligakampe og 1 FA Cup mod Bournemouth selvfølgelig, og så går vi selvfølgelig også ind i januar transfervinduet i morgen, så jeg tror dog ikke de første 4 dage transfervinduet, som det jo så bliver den 4. januar, der vi kommer til at lave noget transfer halløj, det bliver nok først en gang i næste uge, tænker jeg, men vi kan jo lige tage det til den tid. I hvert fald, så kan I jo begynde lige så stille og skrive noget i kommentarfeltet, hvilke spillere jeg skal kigge på osv. Som sagt, når vi er ude for transfervinduet, jeg kommer ikke til at se jeres kommentarer med spillere, I beder mig om at signe, fordi jeg er alligevel ude for transfervinduet. Jeg har set nogen kommentere det, når vi fx ikke engang er i transfervinduet, og jeg kan bare ikke rigtig bruge det til noget, så gem jeres kommentarer til, når vi er i transfervinduet, og så kommentere der. Det kan godt være, at vi laver en transfer special, trods alt, hvor det er, vi har hele januar med, som vi plejer at gøre. Jeg skal lige tænke over det dog, men igen som sagt, skriv jeres spillere ned i kommentarfeltet, så skal jeg selvfølgelig nok kigge på dem. Tak fordi I er med, og vi ses selvfølgelig i morgen til endnu en episode af Sunderland til og dig projektet.